På en øde landevej mellem Skive og Viborg, blandt egetræer og tomme marker, ligger en grund på 50 tønder land. Uberørt som paradis på jord. Et sted, som kan rumme Gud og hver mand. Det er her, vi møder Per. Han bor på den lille gård sammen med sin kæreste, 4 katte og 3 hunde af racen Mastiff Bulldog, som lystrer navnene Sun, Supreme og Spirit. Alle i bur. Til dagligt er han maskinmester lidt uden for Viborg, og i hans fritid elsker han at hakke sten. Og når ja, så er han altså sendt af Gud. Hvis jeg vender blikket op til Gud, så er jeg forbindet det med det samme inden en brøkdel af en sekund. Jo. Og så får jeg svar også. Et par gange om ugen bruger Per sine evner til at helbrede de syge. Og i dag vil han hjælpe Birgit af med nogle af hendes smerter. Kan du mærke, det rykker lidt i dine ben? Det kan du godt mærke. Nogle gange at nogen, der har for travlt, der skal ind på Guds vej, så kan de godt blive sat i stå, for at kan finde den vej. Ligesom Jesus Kristus, så kan jeg også godt tillade mig at sige, at jeg er vejen. Ikke også? Fordi jeg viser vejen til mennesker, men de skal så selv tage skridtene. Må jeg sætte en finger på din navle? At der har sjakker. Du kan bare lige gøre uden på tøjet. Kan du finde navlen? Altså det med smerte og alle de her små ting, Birgit har, det er ikke min mission. Missionen, den er at sætte mennesker ind på Guds veje, så de kan finde Gud. Det er min mission, og det andet, det er bare noget pjat. Og her har du Jesus Kristus til at ligge her, hvor jeg holder her. Ja. Har vi stødt på ham før, når du har været her? Jeg ved ikke ham, der gik med hele kavaleriet op på ryggen. Vi putter ham lige ind i dit hjerte, der må han godt være inde. Må han ikke? Jo da. Ja. Hvis hun ikke tror på, at Gud eksisterer, så kan jeg ikke hjælpe hende. Men hvis mennesken tror på, at der er noget højere end os, så kan jeg godt hjælpe dem. Vi lever på jorden, verdens dyreste land, og jeg tager 800 kroner for en behandling på 2 timer. Altid talt med Gud om prisen, og de 800 har jeg fået lov til at tage Gud. Hvad siger dit knæ, Birgit? Den siger godt, Per. Kan Per virkelig helbrede med hjælp fra Gud? Eller er det troen, der flytter bjerge? Så længe der er håb, er miraklernes tid ikke forbi.